Kære medlemmer af Snapsalogen, tak fordi I vil låne mig jeres opmærksomhed her de næste par minutter. Det jeg vil fortælle jer i dag er ikke nemt for mig. Jeg står her i dag 30 gange, 29 år efter vi startede i kælderen hos Jette og Jas. Det har været en lang rejse, og jeg føler, det er på tide, at sandheden skal frem. Jeg vil derfor gerne starte med at sige det, som det er. Jeg har drukket snaps. Jeg har drukket meget snaps. Jeg har nogle gange drukket for meget snaps. Jeg var kun et barn i 1996, da jeg første gang blev introduceret til denne djævelens drik. En væske, der har formet mit liv på godt og ondt. Denne lørdag i 96 i kælderen hos Jette og Jas var jeg blandt både yngre og ældre brødre. Især de ældre brødre skuffede mig meget på denne jomfrurejse med djævlen. Jeg oplevede meget let støtte at hente denne aften. Jeg har dog her på bagkant fundet ud af, at også disse ældre herrer selv havde udfordringer med at finde deres egen balance med djævlen. Vi har dog alle sammen, både yngre og ældre brødre, kæmpet og fundet et fælles ståsted sammen, efter de 30 gange og 29 års intens træning. Men for mig skal det lyde til de ældre brødre: undskyld, Stan, Dennis, Vagn, Stiv, Fnuk, Ollo og Grove, fordi jeg ikke så jeres svagheder tilbage den lørdag i 96. Men nu til sagen. Det I nu skal høre, det er ikke en undskyldning. Det I skal høre nu er en forklaring. Så jeg vil gerne erkende, der er igennem årene blevet begået fejl. Der har været fejldoseringer af snaps. Der har været konkurrencer, der endte i total forvirring på grund af tvivlsomme regler. Der har været dårlig forklaring om kønshår og bryster, der først kunne tegnes i anden runde af croquis-seancen. Generelt har der været fejldoseringer af sund fornuft. Måske er jeg nogle gange blevet lidt stresset af komplekse fiskestangsleje, hjørneflagsquizzer, pomfritspilsafgørelser og pigenavn, der starter med E eller L til langt ud på natten i et strømløst skur i Hadsund. Men nu til det, jeg vil betegne som en af de hårdeste perioder i mit liv. En periode, jeg vil kalde det forfærdelige år. Der har været spekulationer, der har været tvivl, der har været frustration, der har været rygter, og ja, der har decideret været konspirationer omkring sidste års valg af dette års julefrokostudvalg. Der har været tale om uregelmæssigheder, forudindtagethed og tvivlsom pointsætning i quizzen. Og ja, jeg har endda hørt ordet skandale og sætning katastrofal julefrokoststyring uden fortilfælde i moderne logehistorie. Disse ting har jeg hørt blive brugt i samme sætning som mit og mine to gode medbestyrelsesmedlemmers navne, Robert Bramming og Morten Vind Lybker. Jeg forstår godt, at nogle i logen har og måske stadig føler sig snydt for deres forbigåelse i udvælgelsen til årets julefrokostbestyrelse. Jeg vil som den ældste broder i den afgående bestyrelse stille mig op og skærme
mine yngre brødre og tage det fulde ansvar. Jeg har hørt jer. Jeg har læst jeres beskeder. Jeg har mærket kulden i blikkene, da bestyrelsen blev offentliggjort. Derfor er det, at jeg sidder her i dag, ikke for at løbe for noget, men for at stå ved det. Jeg kan ikke lave om på fortiden. Men jeg vil ikke erkende, at der var en fejl sidste år. Var det et kaos? Ja. Var reglerne uklare? Muligvis. Var quizzen skruet sammen så selv tidligere og nuværende erfarne bestyrelsesmedlem mistede overblikket? Det er meget sandsynligt. Var der et par kreative fortolkninger af, hvad en retfærdig quiz betyder? Ja, absolut. Men det var vores kaos. Det var ægte snapselogeånd. Nemlig en quiz med et så enkelt pointsystem, at selv en mindre mængde af snaps vil kunne fucke det hele op. Jeg har reflekteret over det, og efter en selvransagelse, en grundig selvransagelse, er jeg kommet frem til følgende. Der er ikke fejret noget ind under gulvtæppet. Det var ikke snyd, det var strategi. Og hvis nogen følte sig stødt over det, så beklager jeg, at I tabte. Til sidst vil jeg gerne sige, at jeg elsker denne loge. I 29 år, 30 gange, har vi drukket, leget, sunget, danset og dummet os sammen. Vi har stået skulder ved skulder, ofte meget ustabilt, gennem både tømmermænd og triumfer. Og nej, jeg er ikke perfekt, men jeg er dedikeret. Jeg er snapseloge tro. Jeg vil fortsat drikke for meget og tage ansvar for meget lidt. Jeg vil fortsat forsvare tvivlsomme beslutninger med selvtillid. Og jeg vil fortsat kæmpe for, at snapselogens traditioner, quizzer, lege og uigennemsigtige udvidelse af bestyrelser lever videre. Tak for jeres tid, tak for jeres forståelse og tak for jeres tilgivelse. Og husk nu, det her var ikke en undskyldning, det var blot en forklaring. Så med håbet og troen på mange flere gange år sammen i denne loge, så vil jeg gerne udbringe en skål og ønske rigtig god 30 gangs og 29 års jubilæum. Skål! Og til sidst, inden dette pressemøde slutter, vil jeg gerne informere jer om, at jeg ikke tager imod spørgsmål, da alt er sagt og alle kort lagt på bordet. Skulle der alligevel være nogle diskussionslystne brødre, så kan man prøve at gå til mine medbestyrelsesmedlemmer, Robert Bramming og Morten Mikkel Lykop. Rigtig god julefrokost.